interesserer du dig for internationale organisationer rundt om i verden, så skal du følge med nu. Vi har om NAFTA, og det står for North American Free Trade Agreement. De har lavet en fritidsaftale med USA, Mexico og Canada. De blev stiftet den 1. januar 1994. Deres mål er at fjerne 12 stater rundt om i verden. Lige nu er deres integrationsgrad meget, meget lav, da de kun er i gang med at fjerne 12 stater. CARICOM er en mellemstatslig organisation. Deres formål er at etablere et fælles marked, ligesom det europæiske. Derudover vil de koordinere udenrigspolitik. De vil samarbejde inden for en række områder, hvor der her er snak om uddannelse. Dette her, vi laver her, det gør, at der er en høj involveringsgrad. Hej, vil du høre noget om APEC? Ja. Så skal du bare høre. APEC er en gruppe stillehavslande, der mødes årligt for at forbedre de økonomiske og politiske bånd mellem medlemslandene. Deres første møde blev afholdt i 1989, og i 1989 var der 12 medlemslande. I 1991 var der 3 medlemslande, og i dag kan vi allerede finde 21 medlemslande. Der er herud med WTO. WTO står for World Trade Organization. Det er en international organisation, der arbejder med at hjælpe producenter, eksportører og importører verden over med at indføre deres respektive erhverv. Derfor spørger jeg, hvornår blev WTO stiftet? Minka? Det gjorde den i 1995. Det er nemlig helt rigtigt. WTO har hovedkvarter i Schweiz. I 2009 opererede WTO med et budget på 189 millioner Schweiz. De arbejder med en øget markedsadgang til medlemslande. Og i 1999 der var der 135 medlemslande. Farvel og tak. Hej. EFTA er en frihedshandelsorganisation, der blev dannet den 3. maj 1960. Den blev dannet af Danmark, Norge, Portugal, Schweiz, Storbritannien, Sverige og Østrig. EFTA er i dag kun 4 lande, og så betyder det kun, at en masse er faldet fra. EFTAs formål er at fremme den økonomiske udvikling gennem frihandel. Ses. EFTA er en frihandelsorganisation. Den blev dannet som den 3. maj 1960.